Vi skal her kigge på, hvordan man tilføjer lyd til et site inde på Media Jungle, og vel at mærke lyd, som kan afspilles direkte på sitet via en såkaldt player. Her har jeg lavet sådan en lille model, eller en artikel. Faktisk er det jo besvarelse på en interviewopgave, hvor man skriver nogle faktuelle oplysninger herop, hvem der interviewer, interviewpersoner osv., og MSM hernede af. Og hernede kommer så et oplæg til interviewet, eller til lydklippet. Og så er der den her lille player hernede, det lille ikon hernede med højtaler og trekant, det handler om. Altså i stedet for, at man skal vedhæfte en fil, som det er jo ikke særlig velegnet for brugeren, så er det bedre, at man integrerer lydklippet i selve sitet, så man kan afspille det direkte her, ved at trykke på den der. Det her lyd under vand, som jeg lige har brugt et klip her til. Vi skal prøve at se, hvordan man får det der player ind og ligge, når man nu har et lydklip formateret i MP3-formatet. Jeg hopper lige over i selve dashboardet herovre. Her er en masse sider fra det pågældende site, og jeg skal have lavet en ny side. Den skulle gerne komme lige her. Jeg kalder den lydklip model eller sådan noget. Og her skriver jeg så noget tekst. Før var det jo sådan en opgavebesvarelse. Det kunne også være en artikel, som man skrev det sådan set lige meget. Og her vil jeg så gerne have mit lydklip ind her. Jeg bruger det lille ikon heroppe, hvor der er et kamera og en node. Man bruger det faktisk til at indsætte billeder og lyd og videoer og alt muligt andet. Kommer der et vindue frem, hvor man kan enten trække filer her over det her vindue her, fra skrivebordet for eksempel, eller man kan hente en fil fra sit skrivebord eller et andet sted fra en mappe, man har. Og jeg vælger den fil. Det skal være i MP3-format. Og hvis din fil ikke er i MP3-format, så kan du downloade et meget billigt program, der hedder Switch, som meget, meget, meget nemt omdanner hvilken som helst format nærmest til MP3. Altså Switch FS WITZH. Og jeg kan ikke huske, hvor meget det koster, men det er altså ikke ret meget. Det vil du få rigtig meget gavn af. Så uploader den klippet her, og lige om lidt så viser den noget mere. Så dribler jeg ned her. Det, der så afgørende her, det er, hvis vi skal kunne indsætte det som player, det er, at der herover er en knap, hvor der står audio player. Hvis der ikke er sådan en knap, så skal du have aktiveret et plugin. Det skal jeg nok vise dig lige om lidt. Men det var der altså her. Den havde jeg aktiveret på forhånd. Så jeg klikker simpelthen audio player, siger du skal indsætte mit lydklip som audio player. Og skal lige have dig med herned. Use this image. Lidt åndssvagt, der står use this image, når det nu er lyd, men det er fordi, det sådan skal kunne egne sig til alle typer filer, blandt andet også billeder. Use this image. Og skulle vi gerne komme ind på siden, det kommer vi der. Den er så sat ind her i sådan nogle sorte, eller firkantede parenteser her. Jeg skimmer lige den her klade her, og så kan vi lave en preview, så kan du se, hvordan det ser ud. Gør heroppe. Den er gemt. Nu, siger den, og så kan jeg lave en preview, så jeg kan se, hvordan det ser ud. For de sorte parenteser ned angiver, at den er gemt som en audio player. Se heromme. Klikker lige der. Der var den. Det var den side, vi lige lavede, og nu ligger det som en audio player. Hvis der ikke er den der mulighed for at klikke af i audio player, når I henter filen ind, så skal I herover i plugins, som ligger herover. Klikker på den der. Og så kommer man til en række plugins, som man kan aktivere eller deaktivere. Og den allerøverste hedder faktisk audio player, og du kan se, at jeg har sådan set allerede aktiveret den. Jeg kan deaktivere den her, men den vil sikkert stå som ikke aktiveret. Og så aktiverer du den bare, trykker på anvend. Og så henter du filen ind på den måde, jeg lige beskrev for dig før. Og så skulle den gerne komme ind som audio player. Man kan
For den enkelte audioplayer kan man formatere den. Den kan vise forskellige ting og sådan noget, men den simple model var med at hente den ind og lave det skriftlige oplæg til den, og så fungerer det.